Hør engang. Det er næsten sengetid i 100 meter skoven. Nu er dagen snart forbi, og alting går i stå. Før vi lukker øjnene i, så husk, hvad vi skal nå. Først skal vi have nattøj på, det føles rigtig rart. Tænderne skal børstes, så de stråler fint og klart. Hen og find din yndlingsbog, og put din bamseskat. Husk nu at give kys og kram, så siger vi godnat. Sov som en bjørn, der er glad, i et træ med honningmad. Sov som en bjørn, ja, ja. Sov som en bjørn, der er glad. Nej dog. Tænke. Lad os tjekke vores sengetidsliste. Har vi pyjamas på? Ja! Har vi børstet tænder? Ja! Læst i vores yndlingsbog? Ja! Og puttet vores bamse? Ja! Hvad mangler vi så? Nå ja, giv kys og kram. Sov som en bjørn, der er glad, i et træ med honningmad. Sov som en bjørn, ja, ja. Sov som en bjørn, der er glad. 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 Godnat, Tager og honningbier.